Børnene på Fanø skal have en god start. God pædagogik og udvikling af tætte relationer kræver tid. Tid til at udvikle børnefællesskaberne og tid til det enkelte barn. Det er godt givet ud, at tiden i slutningen af børnehaven og starten af folkeskolen er godt integreret og fokus på de sociale relationer. Fanø skole er en god skole, og vi skal bevare den høje kvalitet. Der kan dog godt blive mere fokus på relationsarbejde og mindre fokus på læringsmål. Vi skal også vise børn og unge på Fanø tillid. Vi skal skabe nogle gode rammer for alle unge, også dem, som har brug for ekstra støtte og et skub i den rigtige retning. Enhedslisten Fanø vil arbejde for fjernelse af den nationale test for børnene i folkeskolen, flere pædagoger i vuggestue og børnehave, sikring af en stabil pris på betaling for daginstitution, oprettelse af elevråd for alle årgange på skolen, oprettelse af et ungeråd, som skal se på muligheder for et værested for 13-18-årige.